Det er rigtig godt. Nu har vi allerede fået lavet en lille træning, fordi jeres næste opgave, det bliver jo faktisk at skal interviewe. Jamen, de har lært noget filmteknik, interviewteknik, hvad det man skal være opmærksom på. Og så laver så er de jo ude og filme selv, så de lærer og de arbejder med noget video som en mulighed for noget dokumentation. Hvad er jeres næste interview? Offer? Har I et mål? Har I egentlig en type, I gerne vil snakke med? Alle andre end vores forældre i hvert fald. Nej, vi har ikke nogen sådan speciel. Vælger et bord, kigger væk, siger tal, så er vi tilfældige offer. Vi var henne og spørger 3, om de ville interviews, og de sagde alle sammen nej. Der er ikke nogen, der gider. Vores første interview gik godt. Der var lidt med lyden, men så vi skulle lige filme en til. Vi spurgte ham om hvad ønsker du for dine børn i fremtiden? Og så sagde vi så, at han kun havde 12 sekunder til at svare. Jeg blev stillet 3 spørgsmål, og jeg fik 12 sekunder per spørgsmål. Så det var allerede en udfordring i sig selv. Altså, hvad skal jeres strategi være her næste gang, I skal ud og finde nogen? Er noget, I gerne vil lave? Vi tvinger dem. Vi tvinger dem til at tale godt. Følte du dig tryg undervejs? Jeg følte mig tryg hele vejen. Det gjorde jeg. De var rigtig gode til at stille spørgsmålene, og ville gerne have et svar hurtigt. Så vi styrte med hård hånd. Ja, vi har lige fået klippet mig og Victors del, og så er vi i gang med at klippe resten sammen, så det bliver til en hel film. Altså vi har arbejdet noget eller lignende i undervisning også, men altså det er selvfølgelig anderledes at interviewe forældre